Goddag alle sammen. Velkommen til Oblivion. Dette spil har også nogle lange loading screens, men heldigvis er de ikke helt så lange som Skyrims. Kun lige dem i starten. Heldigvis. Tror jeg. Okay. Enter character name. Vi skal selvfølgelig hedde Ole som altid. Så. Nu har vi så lavet en Wood Elf, han ligner næsten ham, vi havde et andet spil. Men ham her, historien her, er, at han blev solbrændt efter kampen med dragen sidste gang. Og ja, så det meste af hans naturlige blå hår, det faldt så også af. Nå. Ja, jeg ved godt, hvordan jeg går. Hey, Wood Elf! Those walls must feel like they're closing in on you. Nej, jeg kan da bare gå ud, når jeg vil. Prøv at se her. Sådan der. Ja, så gør vi sådan her. Og så låser vi også lige hans op. That's right. Yes? Hej med dig. The Heartlands and Nibonian Valley. Okay. Så skal vi skride. Gider ikke være her længere. Oh, der er nogle vagter. This is official business. Do not interfere. Det har jeg heller ikke tænkt mig. Man kan lige komme. Jeg kan. Boris, lock that door behind us. Yes, sir. My sons. Jeg kan ikke gå ud. Nederen. No, they're dead. I know it. My job right. This place. The prison. What's this prisoner doing here? This cell is supposed to be off limits. Usually I sit with the watch. I... We won't hesitate to kill you if you get in our way. Jeg træner bare. Prison. Let ja, han har set mig. Han har set mig i hans drømme. Blah, blah, blah. What's going on? Why am I in jail? Who are you? I'm going to go my own way. Ta-da! Please. Oh my god. Det vidste jeg slet ikke ville ske. Hvad sker der her? Hvad er der? Vi kan ikke noget. Slå lige lidt væggen her. Haha! Close up left. Protect the Emperor! The captain's down! Oh yeah, you go down, bitch! Oh yeah. Oh, kan man egentlig loot hende? Oh, shit! Oh, et sværd! Og en fakkel! Sexy! Oh yeah, hvor vi bare sexy nu. Puha, det er helt sindssygt og sexy vær. She's dead. Men hvor er de der andre folk? Dem der jeg ikke måtte følge efter herind. Let's move. You stay here, prisoner. Jeg skal nok blive don't her. Try to follow us. Så kommer der en rotte. Look out! Det er der en menneske. What the fuck? Jeg håber det virkede. Ja, nu skader han mig ikke. Så kan vi lige så stille dræbe. Haha, sådan. Potion. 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 Don't try anything. I'm watching you. Come with us. Yeah. I'm coming with you. Fanden laver de? Okay, jeg skal simpelthen gå den svære vej. Vi ses senere. Okay, så er vi i gang inden den svære vej. Sexy. Det er rigtigt, man kan godt snakke. Pachon! Yes. Kommer nok ikke til at tage noget af det her på, men du ved. Jeg kan aldrig have for mange økser. Nu er det her. Ja, det er lige vores stil. Kamehameha! Løbe, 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 dør. Løbe, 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 dør. Dræbe, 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 løbe, løbe, dør. Løbe, dør, dræbe. Skabow! Attack! Teamwork. Åh, nej. Kamehameha! Han udløser sin egen fælde, men undviger.
Åh, nej. Åh, shit. Kæft, det ser underligt ud. Shit. Au. Kom, ham her. Ja. Let's go. Åh, fuck. Så er der alligevel, hvis jeg får lov til at... Lov, lyst til at dræbe nogle folk med nogle normale våben. Pff, får vi nogensinde brug for det? Ja, jeg er ligeglad med det der shit. Jeg har lav magica. Hvis jeg har lav magica, så er det sådan, det skal være. Hvad er det? En stav? Goblin Shaman Staff, hvad gør den? Så shock damage. Hails to the air. Ej, hvad laver den? Der. Hails to the air. Ja, nu er vi endelig her. Whee. Oh shit. He might be working with the assassins. Don't push me. He is not one. Don't push me, prisoner. He can help us. He must help. Don't push me. As you wish, son. Oh yes, jeg skal være warrior, fordi så kan jeg tæve folk med min bare næver. Oh shit. Han angreb mig faktisk. Så må vi bare nakke ham. Så stikker de af. Oh nej, de angreb ham med han. You may as well make yourself useful here. Carry this torch and stick close. Jeg har rimelig mange torches i forvejen, så... Nå, så går vi. Need a key. Who needs a key when you got cheats? Hvad lever I? Kom nu! Gå nu! Don't push me, prisoner. Sagde han, mens jeg gik igennem døren. Looks clear. Maybe the emperor is... Looks clear? Hold kæft, hvor er han dum. Når jeg går herind, så lukker dørene bag mig. Luk! Hvor fanden er der luk bag? Nå, så er jeg ikke engang her, hvis skulle. Han bliver skadet, ham der. That's when you got a cheat, no. Of course it's a trap. Didn't what about that side passage back there? Worth a try. Let's go. Wait here with the emperor. Guard him with your life. Jamen, det kan jeg sgu da ikke. Jeg er en svag pisser, og jeg er kun bare næve. Come with us. Ja, kom nu. Let's go. I can go no further. You alone must amulet stand against the prince of destruction and his mortal servants. Take the amulet. Give it to Joffrey. He alone knows where to find my last son. Find him. And close shut the jaws of oblivion. I will. Oh shit, han døde. Sandaler. Lækkert. Den kunne vi godt bruge. Det matcher. I see, det matcher. Især vores ansigt, det passer helt perfekt til sandalerne. Okay. Vores yndlingsting skal være combat. Oh yeah. Strength. Oh yeah. Strength. Oh, strength. Nej, okay. Strength. Og speed. Oh yeah. Speed. Acrobatics. Hand-to-hand combat. Destruction. Hvad ved jeg? Hvad er det der? Nej. Run and swim faster? Yeah. Blade? Psst. Who needs a blade when you got style? Yeah. Conjuration, blah blah blah. Kan vi også bare tage. Illusion, light armor, marksman, mysticism. Sneak er meget godt. Speechcraft skal vi have. Der var der ikke også en, der hed personality før. Så tager vi også bare, hvad ved jeg, block. Nå, jeg har allerede det, kan have. Nå, ja, let's go. Mit navn skal være, nå. Custom class skal være. Oles. Nå, what? Kan den ikke lave sådan en? Kan den ikke lave apostrof? Nej. Oles.
magiske. Klart. Kan jeg ikke det? Så skriver jeg bare Oles magi. Oles magi, Klaas. Ja. Ole, hvor er Oles magi, Klaas? Nå, der. Oles magi. Yay, Oles magi. Done. I'm sure you want to be an Oles magi. Yes, I want to be an Oles magi. Let's deliver the amulet. Hvordan fanden kommer jeg ud herfra? Der. Fantastisk. Let's go. Der. Need a key. Nå, jeg har en nøgle. Jeg skal lige tage at trykke unlock igen. Exit to sewers. Ad, hvor ulækkert. Ad. Nå, men tak fordi I gad at se denne episode af Skyrim. Nej, Skyrim. The Elder Scrolls 4 Oblivion. Hvis I gerne vil se mere af dette, så fortæl mig nede i kommentarerne. Så kan det godt være, at jeg laver mere af dette. Det ved jeg ikke. Alt efter hvad I siger. Så hej hej. Hvis I ikke siger noget, så laver jeg bare mere. Ha!